Du er måske ikke klar over det, men hver eneste dag tjener en håndfuld handlende en masse penge på aktiemarkederne, selv i tider med økonomiske kriser. Så vi vil tage et kig på, hvordan de gør det. Først skal du forstå, at handel med finansielle aktiver fungerer præcis som med fast ejendom. Når priserne går ned, køber du, og når de går op, sælger du. Men der er 2 forskellige måder at satse på aktiemarkederne. Du kan købe aktier for senere at videresælge dem til en højere pris. Men i dette tilfælde afhænger det hele af udbud og efterspørgsel, og aktiekursen kunne falde endnu længere ned og aldrig komme tilbage til købsprisen. En anden mulighed er at følge trenden. Køb, når prisen stiger, og sælg, når prisen falder. Dette er præcis, hvad denne håndfuld forhandlere gør. De tjener store mængder af penge ved at gøre indsatser på aktiemarkedet med et enkelt klik på en knap. Og for at gøre en lang historie kort, så spiller de mod systemet. Strategien, de bruger, er ret simpel, men det er meget smart. De ved, at hvis en aktiekurs er faldende, betyder det, at de fleste mennesker på markedet forsøger at slippe af med det. Dette skaber et stærkt pres på den faldende aktie og tillader handlende at gøre en hurtig gevinst ved at satse på, at prisen falder yderligere for en kort periode. Den modsatte virker lige så godt. De ved, at hvis en aktiekurs er stigende, betyder det, at de fleste mennesker på markedet forsøger at købe det. Dette skaber også et stærkt pres og tillader handlende at tjene en hurtig profit ved at satse på, at prisen stiger yderligere for en kort periode. Gennem et par sider kan handlende placere disse indsatser ved et enkelt klik og hjemmefra. Så, nu hvor vi er færdige med teorien, så lad os tage et kig på, hvordan det fungerer i virkeligheden. EzetTrader er den primære side, som jeg bruger til at tjene penge online. Sådan ser det ud. Interfacet er meget brugervenligt. Normalt vil du have et link til en tilmeldingsformular øverst til højre på denne side for at komme i gang med at åbne en gratis konto. I dette tilfælde kan du ikke se det, da jeg allerede er logget ind. Du vil også bemærke, at jeg har 12.345 euro på min konto lige nu. Jeg startede for 1,5 måned siden med et depositum på 400 euro, hvilket betyder, at jeg har tjent næsten 12.000 euro i ren profit hidtil. Så lad os komme i gang. Du skal først klikke på Trading i menulinjen. Du kommer derefter til EzetTrader handelsgrænsefladen. Der er mange aktiver, vi kan handle på, men jeg vil gerne fokusere på indeks, valuta og råvarer. Jeg vil varmt anbefale dig at gøre det samme. Så vi vil placere handlerne på aktiverne, hvor udløbet er om ca. 5-10 minutter eller deromkring. Få andre aktiver er om 30-45 minutter, men det er for lang tid at vente. Så den ene, som jeg kan se, udløber om ca. 4 minutter, er euro og britiske pund. Som du kan se her, er dette, hvad jeg kalder en upside trend. Prisen går helt klart op. Du kan argumentere for, at prisen går sidelæns i midten af diagrammet, men hvad der virkelig er afgørende, er den generelle tendens. Hvilket er den vigtigste retning, som prisen går på dette diagram, som klart er på vej op. Da det er en upside trend, sørger jeg for, at call-knappen er valgt. Og jeg vil satse 100 euro. Transaktionen er udført. Og du kan se, at det vises på den nederste del af hjemmesiden. Nu kan jeg gå videre til den næste. Næste er euro schweizerfranc. Her er det igen en upside trend. Prisen går ikke i en lige linje, men den går helt klart op. Og det er alt, hvad vi interesserer os for. Derfor, da det er en upside trend, sørger jeg for at trykke på call-knappen. Og jeg vil satse 100 euro. Transaktionen er udført. Nu kan jeg gå videre til den næste. Næste er euro kanadiske dollar. Og du kan gætte, hvad trenden er. En anden upside trend selvfølgelig. Jeg tror ikke, at du behøver nærmere forklaring. Det er det samme som de tidligere handler, vi har satset på. Da det er en upside trend, sørger jeg for, at call-knappen er markeret, og jeg vil satse 100 euro. Transaktionen er udført. Nu kan jeg gå videre til den næste. Næste er kanadiske dollar og japanske yen. Den er ikke så klar som den foregående, men husk reglen. Hvis prisen samlet set går op, hvilket er tilfældet her, så kan vi satse på, at det er en upside trend. Så jeg sørger for, at call-knappen er valgt. Og jeg vil satse 100 euro.
Transaktionen er udført. Igen vises alle handlerne på den nederste side. Så lad os se, hvad vi har her. Normalt vil jeg gå til valuta og råvarer for at holde udkig efter andre brancher. Men jeg har allerede 4 handler, hvilket jeg tror er nok for en session. Du kan se, at jeg nu har 11.945 euro på min konto. 400 euro mindre, da vi startede denne session, hvilket er helt normalt, da jeg trådte ind i 4 handler på 100 euro hver. Handlerne vises på den nederste side af hjemmesiden. Hvis jeg klikker på Your Balance og My Trades, du kan se listen over alle vores handler og alle calls til 100 euro. Ved at gå tilbage til platformen, kan jeg se, at vores fag udløber om cirka 10 minutter nu. Det jeg vil gøre, er at pause videoen og komme tilbage om 9 minutter. Så du behøver ikke vente længe. Okay, så er vi tilbage på platformen. Som du kan se, udløber handlerne nu om cirka 17 sekunder. Hvis jeg ruller op, kan du se, at min balance stadigvæk er 11.945 euro. Og handlerne kan stadig ses på den nederste side af hjemmesiden. Så lad os vente et par sekunder, indtil vores handler udløber. 3, 2, 1. Udløbet. Det er det. Det er slut for denne session. Alle handler er nu udløbet. Lad os vente en smule, for at handlerne bliver opdateret. Handlerne opdateres nu. Lad os rulle op og tage et kig på min balance. Super, nu har jeg 12.345 euro på min konto. Vi startede sessionen med 12.627 euro. Vi har derfor tjent 282 euro på mindre end 20 minutter. Ikke dårligt, vel? For at kontrollere detaljerne for indsatserne, skal jeg bare klikke på Your Balance og My Trades. Og der finder du det. Her kan du se alle de indsatser, jeg har lavet i dag. De 4 indsatser på 100 euro. Og vindingsraten er på 100%. Hver indsats giver mig lidt mere end 170 euro. Nu har jeg vundet alle indsatser i dag. Men det er indlysende, at du ikke vil vinde alle dine indsatser hver gang. Det er klart umuligt. Hvad der betyder noget er, at du ender med at vinde oftere end at tabe. Sådan tjener du penge med denne strategi i det lange løb. Jeg kan bruge denne strategi hver halve time, hvis jeg ønskede det. Jeg er bare nødt til at komme tilbage til platformen og gøre det hele igen. Jeg håber, du kan lide denne video. Denne strategi er brugt af mange forhandlere over hele verden, og det virker. Så jeg håber, du nød det. Tak for din tid.